her var så mærkeligt. Jeg kan godt lide folk, de bare lige har været derovre for at lave grafi. Ej, jeg lavede min øjne skæv. Jeg ved nu. Totalt. Man kan ikke se, at du har været på ferie i hvert fald. For... Hvad laver du? Christine. Smil til kameraet alt det. Nej, lad være, jeg sidder. Når du bliver 20 år, så kan du bare ikke være prinsesse mere. Fordi du bare er alt fucking for gammel. Taskedans! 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 Taske! Christine, selvom jeg ikke kan se dig, altså syng alligevel. Lad være. Hvorfor er der ikke folk herude? I can make it really good. Film my nipple. Jeg savner Pave. The father of the children. Og Stine er sådan lidt... Ja, hun er bare sig selv. Jeg er bare glad. Hun har lavet... Hun har lige været ude at tisse, så hun er lige på tisse i Vatikan. 3 tissegange på en dag. Hold op. Hvor er vi henne? Berlin! Et eller andet sted i Berlin. Ich bin ein Berliner, Berliner, Berliner. Ich bin ein Berliner. Hallo, meine Berlinen. Hvem er du? Ej, jeg tænkte, det ligner sådan bare... Bakke. Det var så sandt. Nå, nej, det er hende. There you go, there you go. Flækker du lidt? Flækker du lidt? Flækker du lidt? Endnu en gang, Christine. Hvorfor skal du være så mærkelig? Det er altid godt at have flæk on tape. Lav det lige her. Nå, vi ses. Jeg har bare... Og nu har jeg ikke taget min 7 days, så jeg får lov at have hendes. Og fik den der med chokolade i. Jeg får den her med sådan noget forskelligt noget. Ja. Det var egentlig min, men... Du tog min. Ja, undskyld, men du gad heller ikke spise den. Nej, hvad er dit problem? Nej, så kunne jeg ikke komme med. Og Stine, hvad er dit problem? Altså, jeg ikke har en croissant. Du gad ikke have en. Jeg vil ikke have en croissant. Men det er bare mit problem. Du sagde nej til croissant. Hvad så, piger? Hopper I ud? Hopper totalt meget ud, mand. Gør det. I saw a cat, a crawl. Pop crawl, bitches! Jeg tror, du hjalp hende, så tager du bare billeder. Jeg filmer! Kan du give mig et billede? Gekko! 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 You suck! Hvor er I grimme. De snæver jo ikke nu. Du skal lige sætte sit hår. Prego. Prego, grazie. I mean ciao.